Sara Liljeborg, ja. Du spillede med nummer 10 på ryggen. Ja. I jeres 14-0 sejr over Syvstjerneskolen. Hvordan var det at spille mod dem? Altså, niveauet var ikke så højt. De, er jo ikke, de har ikke særlig mange spillere, der er vant til at spille fodbold, så... Er du vant til at spille fodbold? Ja. Hvorhenne? I Brøndby. På hvilken hold? U18 DM. Og man kunne godt se, at der var fart over dig her i dag. Ja. Hvordan gik det med de samspil med de andre piger? Altså, vi spillede jo okay, siden vi vandt 14-0. 14-0, ja. Men altså, vi skal nok, hvis vi vil længere, spille bedre sammen. Ja, I skal have mere struktur ja. På det. Mm. Men 14-0, det er til at føle på, og I er klar til næste runde. Ja. Tillykke med det. Ja, tak.